Goddag igen. Jeg læner mig tilbage i stolen. Hvorfor besøgte jeg ikke den lastbil for at handle for Ralamanana? Ja, så vidt jeg kan se, så er jeg omgivet af lastbiler. Hvis jeg kan få et job her. Rostock til Rostock. Det var lige mit drømmejob lige nu. Jeg sender mig lidt tilbage. Jeg tjener intet på det. Det er fantastisk. Jeg gør det lidt hurtigere sådan her. Og zoom helt ind. Zoom, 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 zoom. Så vil jeg lige se her. F6. 5 timer. Der kommer ingen biler. Sat sig på. Nej, der kommer ingen biler. Yes, Renault, sådan. Det kan jeg godt bruge til noget. Ikke alle sammen. Jeg vil have nemt med at sige, at vi bare det klap i fan. Fordi at lige nu, i øjeblikket, der har jeg kun de der 300. Dem så der. Jeg ved ikke, hvor mange subscribers jeg har. Jo, jeg har 4. Og det er, nu skal jeg lige se. Christian er lidt i tvivl om, han subscriber mig. Jeg subscriber mig selv en gang, og Mikkel subscriber mig. Det er allerhøjst en subscriber, jeg har lige nu. Man må støtte sig selv. Jeg kunne også bare bruge en hel dag på at lave 20-30 nye gmails. Hvis jeg skal se gmail på engelsk, så bliver det gmails. Men jeg er ikke så meget interesseret i det der engelsk sprog noget. Der er sprog noget lastbil. Det kunne I sikkert godt se. Men hvis jeg skal blive stor YouTuber, jeg bliver stor YouTuber og tjener mine egne penge på YouTube. Jeg tjener alle mine penge på YouTube. Og blive ligesom Gex. Jeg er ligesom Gex. Og alt muligt andet. Så vil jeg helt klart sige, at så skal jeg tage og lære noget engelsk. Og det er bare fantastisk, for det gider jeg ikke. Køb lastbil. Sådan. Har snart 4 lastbiler på min egen gemmer. Nu ser vi lige, om vi kan det her, så tager vi et. Jeg tror ikke, vi tager et job. Hvad nu? Hvis den her vej. Jeg tror, vi skal til Osnabrück. Så. Det her, det rører lige på speed, hvis jeg kan huske det. Hanover, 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 Kassel. Hanover, Hamburg, Bremen, Hamburg, Dortmund, Dortmund, Super, Dortmund, Dortmund, Kiel. Jeg tager Kiel, for jeg kalder mig. Hamburg.
0 FPS! Den tror jeg godt, vi kan nå at tage. Ellers speeder jeg. Jeg har godt nok lige sagt, at jeg vil speede, men det ved jeg alligevel ikke, om jeg vil gøre. Det kommer an på, om det tager for lang tid, så speeder jeg lidt op, og ja, så klipper jeg lige i den med mit fantastiske videoklipprogram, Wondershare Video Editor. Som har været 100% gratis. Jeg gider ikke rigtig til at købe en af lidt bedre programmer. Jeg kan ikke se, hvad forskellen er, fordi det, jeg skal bruge der, det er der mere eller mindre. Kan I egentlig se FPS'en oppe i venstre hjørne? Det gad jeg godt at vide. Det kan jeg finde ud af, når jeg filmede det her. Ja. Gud bevarer Danmark. Siger dronningen altid. Jeg må køre 50 timer, så det er bare fint, at jeg kører 100. Sådan, så må jeg køre 90 timer. Ej, den her har ingen hestekraft. Den bremser godt. Det er også fordi, jeg satte bremsestyrken helt op. Sådan. Jeg er træt. Jeg tror i alt de sidste 2 dage, at jeg har fået nok søvn. Det er en ny rekord. Jeg tror, jeg fik en fluegal i halsen, men det gjorde jeg ikke. Så der er bilen ikke blinker. Og kører lige ind i landet, eller hvad det nu hedder. Jeg må køre 90 timer! Jeg hader min venstre, høje museknap hedder det. Jeg tror, jeg skal fjerne den kaster under bord. Men jeg havde min højre mus knap, fordi den er gået lidt i stykker. Fordi at jeg spillede alt for meget Minecraft, hvor jeg byggede lidt for meget med den. Jeg skal ikke blinke her. Jeg skal heller ikke bremse her. Men derfor har jeg bare klikket en masse gange på den. Og det er ikke særlig godt. Ja. Jeg tror, vi burde stands her. Den bliver nok speedet en lille tak op. Så tror jeg, det bliver cirka de der 15 minutter. Hvis der er nogen, der kan give mig en forklaring på, hvorfor at mit internet det er gået fuldstændig i smadder. Mig og min families internet er gået fuldstændig i smadder herhjemme. Så må jeg godt lige skrive til mig over min Gmail, eller så noget, lige lægge en kommentar i videoen. Jeg ved ikke, om jeg har det sådan nogle steder, men i hvert fald, I kan være sikre på, at jeg læser det, hvis I skyper til mig. Ja. Så er det bare, om jeg skal oplyse mit navn og det. Hvad kan det da ikke gå ind, at I går tilbage i min gamle video og lige ser, hvad det er. Jeg kan bare ikke huske, hvorfor en video det er.
Jeg ved, at der er en video, hvor jeg viste alle mine venner af det ved et uheld. Og ja, det var jeg så ikke så glad for, men jeg valgte at være med at kommentere det eller noget. Jeg tror, at jeg overlever, at de får min Skype. Sikkerhed frem for alt. Man ved jo aldrig, hvem er jeg, der render rundt med en kniv og dolker over folk i ryggen, når de kigger væk. Det håber jeg virkelig ikke, der er nogen af jer, der gør. Det er i hvert fald en dum start på livet, hvis jeg er på min alder. Hvis I er voksne, så er det en dårlig slutning på livet. Altså, hvis I er rigtig gamle. Eller hvis I bor i Kina. Nej. Hold da fast, det er sygt, det der. Awesome. Osnabrück, eller Hamburg. I don't know. Jeg tror, jeg vil downloade nogle flere mods. Eller sådan noget. Så har jeg fundet Hamburg. Jeg tror, vi tager lige stille ud i verden. Prøve at holde os i Kiel, sådan at vi får udforsket det med så meget som muligt af Europa. Bare for at være seje. Nej. Hvis det der, det er en kø. Åh, nu tror jeg, min mor er hjemme. Ikke alligevel. Syndrom. Hvad kører vi med? Er der? En hver mands drømmejob. Yes. Og bremse alt for tidligt. Så er min lille søster kommet hjem. Hygge. Jeg satser på, at jeg lige kan nå over alle indsvinget hernede. I hver god lastbil forhandle. Found.
Jeg skal jo dreje. Han kom bare drøn i den der bus, eller hvad nu er. Hallo, mig! Men til at lige opfordre jer til at gøre noget godt, hvis I altså har lyst og alt det. Selvfølgelig så skal I lige tænke jer godt om først, men jeg vil sige, tag og subscribe til Mikkel Hæk, fordi at han lægger nogle fede videoer op. I hvert fald lige prøve at tjekke hans kanal ud. Jeg tvinger jer ikke til noget, men det kunne da være fedt, hvis I gad at hjælpe ham med at blive større. Han er lige blevet YouTube-partner, og der går rygter om hans medpartner om, at de penge han tjener, tager han mere eller mindre og hele byttet for sig selv. Det har nemlig tjent en halv krone. Og så har hans to medpartner og begge to fået en halv krone. Altså, jeg vil ikke sige, at det er snyd, det der med, at medpartneren kun får en halv krone, når de har tjent en halv krone i alt. De burde få en kvart krone. Så det er jo fint. Jeg tror, det skal gå hurtigt, fordi den her episode er ved at blive for lang. Hvis den ikke er for lang allerede. Så vi siger sådan. Og tak for at se med. Velkommen og subscribe. Hej.